Hvad er det, der gør Langeland til noget særligt? Er det hatbakkerne dannet under den sidste istid? De mange stendyser? Medicinhaverne? Kunstnere og kunsthåndværkere? Eller de vildeste vilde heste? Alle de ting er vigtige for øen. Men der findes faktisk noget, som er endnu vigtigere. At have plads til at være den, du er, sammen med alle os andre. Det er den kombination af fællesskab og frihed, der gør Langeland til noget helt specielt. For selvom øen er smal, er her tårnhøjt til himlen og masser af alburum. Det vil du opleve, når du kommer hertil. Hvad enten du skal suge naturen til dig, fiske i havet, dase på stranden eller nyde godt af de lokale råvarer dyrket i det særlige kystklima. Og du kommer med garanti til at opleve det, hvis du vælger at flytte til øen. Uanset om det er for at bygge rede eller for at bygge en virksomhed. Her får du al den plads, du har brug for. Til at leve livet, til at tage del i fællesskabet, til at nyde roen, til at drømme stort og til at føre drømmene ud i livet. Langeland til os alle sammen.